ledelse, at vi kom for at demonstrere. Og vi blev en helt særlig begivenhed i Aabenraa. Den 24.6.2025. En perfekt tilrettelagt demonstration mod Jobcentret Aabenraa. Mange oplagsholdere fra hele landet stillede op. En politiker og teamet omkring arrangementet med smiler ved rorpinden. Politiet diskret i baggrunden og personalet på Jobcentret bag de store glasdøre. Vi følger det hele ved Jobcentret og på Store Torv. På grund af trafikstøj forkorter vi interviewet. Budskabet er stærkt, og det er modigt at stille op. Tør du blive syg? Hvad har du at sige? Ja, jeg kan godt fortælle, at jeg stiller jo op her foran Aabenraa Jobcenter, fordi at, jeg har jo via Facebook-gruppen Jobcenters Ofre, vi er også en forening, der har modtaget mange tilkendegivelser for de syge og handicappede borgere i Aabenraa. De bliver behandlet som lort herinde i Jobcenter. På grund af, at der sidder nogle magtliderlige sagsbehandlere, og så sidder der en magtliderlig ledelse, som gør alt det forkert. Det er også lidt interessant, at i lille Aabenraa, fredelige lille Aabenraa, at der er en demonstration. Men jeg synes, at det er flot af jer. Du kommer også fra København. Jeg kommer fra København, ja. Okay. Der er også en fra Frederikshavn. Og de kommer fra hele Danmark nærmest. Ja, men jeg synes, at Danmark er meget godt repræsenteret. Der er jo fint her i dag. Jeg vil gerne byde alle sammen velkommen. Vi er her, fordi iblandt hvor der er en masse, som er kommet i klemme i Jobcenter. Vi er her for at støtte nogle af os, der er kommet i klemme i Jobcenter. Og vi står her, fordi nok er nok i Aabenraa Kommune. Jeg har valgt at stille mig op i skudlinje for vores alle sammens skyld, fordi jeg også har kæmpet min egen kamp. Og den har jeg kæmpet i 3 år, så til sidst må jeg erkende, at jeg kan ikke vinde den her kamp alene. Så da jeg begyndte at melde min historie ud i oktober sidste år, og har gjort lige siden, er der flere og flere, som har meldt sig af barn, og så at de er blevet behandlet lige så skidt. Den indretter du sådan måde, at de skal vente 12 måneder, før deres sag behandles i Ankestyrelsen. 12 måneder er nok til at ødelægge et menneskes liv. Derfor står vi her i dag og demonstrerer og informerer og siger, vi vil ikke længere finde vores sit. Nok er nok. 30. 31. januar demonstrerede borgernes talerør i Aalborg ved KL's børn- og unge-topmøde. Jeg stod alene begge dage med en tale, som jeg læste op en gang i timen. Den 21. marts på ny i Aalborg, denne gang ved KL's politiske topmøde, nåede jeg at læse min tale op en gang, før en KL-repræsentant kom ud og forlangte at se tilladelse fra politiet og fra KL. Ja, det kan man altså ikke. Mens vi venter på demonstrationen fra Jobcentret, tager vi lige og ser på stemningen fra den smukke plads på Store Torv i Aabenraa. Har oplevet noget svært i livet. Det kan være at blive udsat for en arbejdsskade og pludselig stå ikke bare og få reddet tæppet væk under sig i forhold til ikke at kunne løfte sit arbejde, som man plejer, men også pludselig at opleve at skulle bokse med noget helt grundlæggende som ens økonomiske tryghed. Og pludselig skulle gå og bekymre sig, at man kan betale sin husleje, betale sine regninger. Og det er virkelig noget, der forventer op og ned på ens hverdag. I fremtiden så kommer det til at være sådan, at hvis du bliver raskmeldt fra sygedagpenge, så kommer der ikke til at være en ressourceforløbsydelse. Det vil sige, at politikerne har lige vedtaget med helt åbne øjne, at mennesker, der er for syge til at arbejde, skal have 0 kroner i timen. Jeg vil simpelthen ikke acceptere, at der sidder en socialrådgiver og en centerchef og ændre en faktalydelse, kan man sige, til bare sådan en lille bagatel, og så er man raskmeldt. Der sidder jo folk inde på Jobcentret, som normalt ikke kender de borgere, som de har med at gøre. Og tillader mig at komme med en lille guideline. Vi har de seneste dage set en hel masse grimme artikler om Aabenraa Kommune. Jeg kunne godt tænke mig at se lidt tal inden for kommunen af, om det gør noget ved deres bosætningspolitik, om det rammer tilflytter hertil. Er man overhovedet interesseret i som ung mennesker at flytte til en kommune, som bliver taget midt på sengen om morgenen i dagspressen på lovbrud. Og vi har jo en rådmand for Socialdemokratiet, som bevidst roser forvaltningen og roser Ankestyrelsen og bevidst sender sagerne den vej. Og vi ved jo alle sammen godt i dag, der tager det 12 måneder at få behandlet en sag i Ankestyrelsen. Måske man skulle som politiker i Aabenraa Kommune prøve at kigge lidt på de her mennesker. Hvem er det egentlig, vi ødelægger? Hvem er det, vi rammer? Og gavner det? Vi hører også, at regeringen råber og skriger ofte om flere hænder på arbejdsmarkedet. Det får vi jo ikke, når folk bliver behandlet på den måde inde på jobcentrene. Og jeg må bare sige, vi har et kommunalvalg i år,
Så tænk over, hvor I sætter jeres kryds i Aabenraa Kommune. Tak for ordet. Den reform, som der lige er blevet vedtaget nu, der siger man også, at man afbureaukratiserer. Og det betyder blandt andet, at man fjerner borgerens rettigheder til ret mange ting, så borgeren nu har ret til, altså du har ret til én samtale om året. Og på samme tid så siger de ting om, at man skal hurtigere afklares og alle mulige andre dele. Og det er jo noget af det, der også er en armlægning. Fordi, hvorfor er det, vi ikke bygger noget op, som bygger på rettigheder, i stedet for på mistillid, og i stedet for på sanktioner? Ligesom sidste år ved KL's politiske topmøde 2024, der er ordene retssikkerhed og rettigheder ikke nævnt en eneste gang. Den politiske opmærksomhed på de ting mangler lige præcis, fordi der overhovedet ikke er nogen villighed til at beskæftige sig med begreberne. Hverken fagforeninger eller handicapforeninger har været på barrikaderne, når man tænker på, at forholdene har været de samme i flere år. Det er en tragedie, altså. Det skal vi have gjort noget ved. Er I med på den? Det handler om nerven i vores samfund. Det her, det handler om, at vi skal vide, at vi kan være trygge, og at vi passer på hinanden. Og det handler om, at man ikke skal være bange for at blive syg, men faktisk vide, at her der griber vi hinanden. Og I bare har været så mange, som har rykket sammen for, at det kunne lade sig gøre. Og så også alle jer, som er mødt op i dag, alt det I gør. Både for nogle, I har helt tæt på, og som er jeres kære. Og nogle gange også for nogle, I slet ikke kendte i forvejen. Det er sådan noget, der giver troen på, at vi kan gøre det her op. Er I med på, at vi kan gøre det om? Ja. Tusind tak. Vi kan gøre det bedre. Vi skal gøre det bedre. Tak for at være med i maskinrummet. Og jeg elsker at få lov til at rejse det her. Også på Christiansborg, også i Folketinget. Flere af jer kender det. Jeg ved, Kim, du kender også til det. At folk de ikke ønsker dialog. Du har din måde at gøre det på, jeg har min måde at gøre det på. Men på den pæne måde, der hjælper det sgu heller ikke i Aabenraa Kommune, så... Og for en gang skyld er jeg lige før, jeg vil give dig ret. Så skal vi ikke lige klappe lidt af Kim? Jeg ved, vi har en til at sidde der, som har kæmpet i en del år nu. Ved, hvordan hun er blevet bogvandt, snydt og bedraget og mishandlet. Jeg kender hendes børn. Jeg kender hendes bedre halvdel. Og de har ikke altid haft det lige nemt. Så det er jo en grund mere til, at jeg synes, vi bare skal kæmpe videre. Jeg kan ikke lade være med at bemærke, at vi har en dame stående herovre ved parasollen med et skilt, hvor der står, jeg tør ikke blive syg. Tør du? Tør vi at blive syge i Aabenraa Kommune? Det er livsfarligt. Vælger vi selv, om vi bliver syge? Nej. Hvad burde der ske, når man er syg? Det er sygedagpenge. Ja, vi skulle gerne have nogle sygedagpenge, sådan så vi kan komme ovenpå og blive raske. Noget andet end sygedagpenge. Men sådan foregår det ikke altid i Aabenraa Kommune. Hej, mit navn er Nina Anders. Jeg er her til demonstration i dag, fordi jobcentrene taber folk. De gør rigtig meget godt, men der er også en gruppe mennesker, som de tænker på gulvet. Og det er ikke kun her i Aabenraa, det er over hele landet. Og det har kæmpe konsekvenser for de personer, der er tabt for deres pårørende. Så jeg har taget turen i dag. Med Ninas ord sætter vi et punktum her. På grund af baggrundsstøj opsummerer vi hendes oplevelse som pårørende i det hele familien er medtaget og forløbet. Punktum.